Ja, jeg filmer det. Det er et rigtigt kamera. Det siger far. Det filmer. Ja, Steven. Hvor god jeg er. Fordi jeg er jo den bedste. Jamen, ved du hvad, Albert? Det rigtig meget filmer jeg. Også noget af huset. Jeg filmer alt det, jeg kan se i det her kamera. Der står sådan faktisk der. Der er lige en træk. Skal vi kigge lidt rundt i huset? Ja, så står vi der og filmer. Det er sådan en træ der. Den sidder der med sin controller. Jeg kan se dig. Er jeg god på film? Ja, men jeg kan altså ikke se det så meget. Jeg tager det med et billede.